bus til mellemetappe. Jeg tror, han er glad for at være kommet på cyklen i dag og være kommet i gang med etappen, Michael. Og fra dagens start var der ro til at få styr på tankerne. Så det er en fuldstændig skræddersyet dag til et udbrud. Den idé var Rolf Sørensen ikke alene med. Federico og Toruca stod for dagens angreb på et felt, der sparede sig lidt til de kommende styrkeprøver. 10 minutter, det øger bare. Skal vi se en af de etapper her, hvor de får en halv time? Udsigten til en kategori 2-stigning 50 km før mål fristede dog for meget i feltet, der satte fart på for at fange udbryderne. Mens der undervejs var moralsk opbakning til Rasmussen. Inden på stigningen viste de store drenge sig lidt frem. Valverdes folk også. Men først over dagens knold i strid modvind var de to udbrydere. Så de vil være oppe. På den anden side satte feltet farten op og hentede ind på de to forreste, mens Michael Rasmussen holdt sig fremme. En skaldet kilometer før mål bliver presset bagfra for voldsomt for de to fightere i front. Ej, hvor må det altså være surt, når man har siddet derude så længe. Men der er ikke plads til medlidenhed hos feltets hurtigste. Sabel på hjul af bonden, men det er stadig bonden for os. Så kommer Sabel indenom. Skal det lykkes for Sabel? Nej, så bonden vinder. Day and I think it had to do with yesterday where I was a little bit disappointed afterwards and we got all the negative energy and turned it around and got it into positive energy. But then the last kilometers, you don't think a lot. You just try to concentrate and look at the guys and look at the distance you still have to go and then try to calculate where you have to go. And everything went right today. Some days you just don't have to think.